Og ja, jeg er nok en, der skal køre her i den her video. Ja, faktisk rigtig skør. I kan kalde mig som en dumrian fjols. Men, ja, jeg ved ikke sådan rigtig, hvad jeg skal fortælle om. Jeg har forstået mine fingre. Jeg ved ikke, om I kan se det der, men den går ret ondt. Den er ret tyk og sådan noget. Den har været tykkere før. Men ja, det er ikke meget andet at fortælle. Hej, jeg hedder Alberte, og jeg er 11 år gammel. Og Johanne, det er min rigtig gode veninde. Jeg går til ridning, fodbold og klaver. Og jeg kan godt lide at lave tricks på trampolin. Jeg kan faktisk også godt spille klaver og ridning. Ja. Jeg har et marsvin, og vi har 2 katte. Og jeg har 2 heste. Det var sådan set bare det, jeg ville fortælle. Jeg har glemt at sige andre. Og på den her kanal, der laver vi ikke beauty og makeup, fordi det kan vi ikke finde ud af. Nej, slet ikke. Det bliver ikke pænt. Nej. Nej. Den her kanal, der vil så være sjov og klaverspil måske. Ja, og hvor vi rider på mine heste måske. Sådan noget bryllup, halløjsa. Eller laver mad. Ja. Eller sådan nogle. Serier og tags og challenges. Eller hvor vi spiller klaver. Nå, har du det? Ja. Okay. Nu vil jeg vise et trick. Det er ikke et trick, men det er noget, vi fandt på, da vi lavede skægt. Hun sagde, at det var noget, vi fandt på, da vi lavede noget skægt, hvis I kan høre det. Hun er rigtig god. Jeg kan bare ikke så meget. Jeg kan kun lave et salto. Fordi jeg har den der forstået finger. Det er ret trist. Og jeg er også i gang med at lære at lave kraftspring, men det kan jeg ikke finde ud af. Hun er også i gang med at lære kraftspring, og det kan hun ikke finde ud af. P.S. Alberte er den lækre af os 2. Jeg ved, jeg er swag. Ja, så vil jeg eller vi sige farvel. Farvel. Og I må gerne følge os på Instagram. Vi laver sådan en side, som kommer i slutningen af videoen, fordi vi kan ikke finde ud af at sætte det bare for en skærm. Desværre. Fordi vi er lige begyndt, så vi skal lige finde ud af lidt med movie maker og det der. Ja. Og det var det. Hej hej. Hej.